Hej, jeg får her til spørgsmål fra studerende om, hvor de kan finde noget om de forskellige emner, som de er optaget af. Og jeg skriver Erik i Google, og et af hitsene her hedder Education Resources Information Center, der er verdens største database over uddannelsesmæssigt relateret indhold. Det er et godt sted. Vi klikker på det og søger på et emne, vi er optaget af. Det kan være assessment, math, og der kommer så 2955 resultater. Dem kan jeg så sortere i over i venstre side, hvis jeg vil det, efter for eksempel uddannelsesmæssigt niveau, målgrupper, forfatter osv. Herovre i højre side kan I se, at der er nogen, der er peer reviewed. Der er link til undersøgelserne, eller man kan downloade fuldtekst, hvis man vil nogle af dem. Vi går ind i undersøgelsen ved at læse lidt mere om den. Klik på den. Og der kan vi så læse mere. Så hvor finder vi noget om evaluering, om differentiering, om inklusion, om teori-praksis-forholdet, om kompetence, om selvevaluering, om portfoliometode. Ask Erik. Prøv selv. Rigtig god fornøjelse.